Sanne Michaela Bachelemidt, 10.000 skridt, uge 21, dag 5. I morges, og sådan sker det en gang imellem, så får jeg nogle rigtig gode snakker med min elskede mand. Og i morges snakker vi omkring den dovne hjerne, og så det første han siger til mig, at det passer ikke. Og så må jeg så fortælle ham, at 80-85% af, hvad vi gør, det gør vi, fordi det er en gentagelse af noget, vi har oplevet før. Det kommer fra, da vi blev født, og vores forældre, vores omgivelser, religion, som vi er, som vi har med os. Og så på et tidspunkt, så kan det være, at vores bevidsthed sådan lige siger, ah, men det mor og far gjorde, eller sagde, det er ikke helt rigtigt, eller det er den der lærer sagde, eller min leder sagde, eller min veninde sagde, eller at du lige pludselig måske står sammen med din partner, så siger, det her, det er bare ikke sandt, det er bare ikke rigtigt. Og der er det der, hvor du har mulighed med din bevidsthed om at så sige, der er noget, jeg skal have ændret i forhold til den vane, som jeg bliver ved med at gøre. Det er sådan, at hjernen, den er bare doven. Den gør jeg bare sådan, okay, det er autopiloten, jeg gør det, som jeg altid har gjort. Jeg står på den samme måde. Og hvis du har sådan en rutine af, ja, hvad det hedder, det er egentlig meget lækkert, at tingene bare er sådan, som de altid har været. Jamen, så kræver det måske en ekstra indsats at begynde at ændre nogle ting. Måske er det en ekstra indsats, hvis du nu har drukket kaffe i 20 år, at du så lige pludselig skal begynde at drikke te. Og det er det, bevidstheden gør. Det er, at den hjælper dig, fordi du nu har fundet ud af, at kaffe er ikke godt for mig, nu vil jeg gerne have te. Og så kan den der opmærksomme bevidsthed hjælpe dig til, fordi den har du fundet ud af, at det er teen, du skal have. Så kan den hjælpe dig til at få skabt en ny vane. Den dag, hvor det lige er lidt sort, hvor tingene ikke er sådan, som du gerne vil have, eller det er regnvejr. Altså regnvejr for skyld for ufattelig meget. Og du så drikker den der kop kaffe, så er det her, hvor rigtig mange, så bliver de bare ved at drikke den kaffe, fordi det er sgu meget nemmere. Og der er det her, hvor du skal bruge din bevidsthed til at så sige, jamen jeg har besluttet mig for, og jeg kan mærke, og det er sundt for min krop, at te er bedre for mig. Det her eksempel kunne bruges i hvad som helst. Vi bliver tiltrukket af det, der er det nemme, der er det lette, det der er vores vaner. Så du skal bare vide, at hvis du gerne vil noget andet, og det tror jeg faktisk, den her tid, den i den grad kræver, og den i den grad åbner op for, at det er tid til at så gøre tingene noget anderledes. Så skal du bare vide, at det er lidt ligesom, da du lærte at så køre på cykel. Det kan man ikke bare lige. Du vælter, du rejser dig op igen, du får lige en skramme, så rejser du dig op igen, og lige pludselig så kan du cykle. Og det er faktisk det, vi skal bruge den opmærksomme bevidsthed til. Det er, at vi skal huske os på, det er det her, jeg gerne vil lære, og så falder vi op igen, og så falder vi op igen. Så fejltagelser, det er en fuldstændig almindelig ting i det her. Jeg husker en erhvervsleder, der havde været her til tantrisk massage, og han fortalte, om han havde 250 under sig. Og han fortalte, at på hans kontor, der stod, hvis du ikke har fejlet i dag, så har du ikke været på arbejde. Og det vil sige, at når du har 250 medarbejdere, hvor målsætningen er, at fejl er faktisk noget godt, så har du altså også en personalegruppe i min optik, som tør risikere, som tør prøve noget nyt, som tør gå ud over stepperne. Fordi det, der sker, når vi fejler, det er, at vi vokser.
Og når vi fejler, så kommer vi også ud af den der ikke komfortzone. Så kommer vi ud der, hvor vi kommer til at så vise en sårbarhed af os selv. Og i den sårbarhed, der kan det ikke undgås, at du mærker dig selv. Og når du mærker dig selv, så er du hjemme i dig selv. Og når du er hjemme i dig selv, så er du autentisk opmærksom. Og så bliver det interessant for andre at være sammen med dig også. Så der er rigtig, rigtig mange benefit og udbytter på den her vej. 10.000 skridt. Uge 21, dag 5. 10.000 skridt, hvor jeg hver dag har gået igennem det, som vi kalder den dovne, autopiloten. Det, som der altid har været. Det er det, der sker, når du begynder at gå. Om du bare går 1.000 skridt. Fuldstændig. Op til dig. Men når du begynder at bevæge dig i en retning på noget, du gerne vil have, så kommer det til at ske. Livet, det er der. Og hvad du bruger det til, det bestemmer du også. Så, hej hej.